leverer planter til Randers Regnskov, og det er primært vandhyacinten, som de får til foder til deres søkøer, fordi at det kniver lidt for dem at få vandhyacinten til at gro. De har for mange dyr. Her der har vi ikke dyr, der spiser dem, så derfor så kan vi dyrke dem og levere 1-2 gange om ugen et par skraldesække.